hvis en vand bliver forladt, så ved den, det er dens visse død. Ja. Så den vil jo kæmpe som sindssyg for at komme i sin flok og i dens flok. Ja. Så det skal det. I skal lære den. Jamen, der sker ikke noget ved, I at gå. Og det betyder så også, når I har fået kørt det, når I kan lukke døren og gå i kvarter, ikke? Så begynder I at sige, hvordan gør vi, når han skal være alene hjemme, ja, og gå ud af døren? Finder nøgler og tasker og overtøj det hele på, ikke? Og første gang tager I bare det helt på, og så hænger det hele på plads. Nå, der skete ikke noget. Næste gang går I hen til døren, yderdøren, I kan gå ud af den og lukker den. Uden at gå? Ja, der skete ikke noget. Næh, fordi hvis du starter med at åbne den første gang og går ud, så siger jeg, så går for langt. Ja. Så, og så kan I så begynde, som du vil gå udenfor et øjeblik, ikke? Og så øger I tiden. Når I kan gå ud af hoveddøren, på samme måde som når I skal på arbejde, i et kvarter, så kan man ikke hjem. Så er han klar? Så kan man ikke. Der er selvfølgelig ikke nogen lille vand, der kan starte med at ringe hjem 8 timer. Nej. For først så skal I have mad, og I kan ikke holde sig i 8 timer. Det er for lang tid til at starte med, ikke? Det skal sådan lige trænes lidt op, ikke? Det kan sagtens være alene hjemme 5 timer, 5-6 timer. Lige til at starte med, så øger man det, ikke? Jamen, den kommer jo ikke til at være hjemme alene mere end 5 timer, max. Jamen, I har masser af tid til, ja, at få det. Lige præcis. Ja. Så skal I så bare huske, når man så skal være alene hjemme, så skal I gå på samme måde. Ja. Ikke noget med lige at skal nusse og kæle, og kan du nu passe godt på huset, og far eller mor kommer snart. Og siger, hvad? Der er noget galt her. I skal gå fra den, som om I går ud med skraldeposen og kommer hjem. Og sådan kommer I også hjem. Så er det jo ikke noget. Der er ingen grund til at være nervøs. Det er faktisk også mennesker, der selv viser hunden, om den skal være nervøs, alt efter hvordan de agerer. Så kommer juleferien. Så går vi hjem og nu kæler, og ja, det er dejligt, ikke? Og når juleferien er forbi, så hylder og skriger han, så har han jo glemt at være alene. Så man holder alene hjemtræningen ved lige. Det betyder ikke, at man skal være alene hjemme helt formiddag. Bare kvarter. Du kan bare gå ud og lave lidt ude i haven, eller gå ned til bæren efter morgenbrød, eller et eller andet. Men den skal lige hver dag have det kvarter, så længe der lige vil være. Ja. Hvis det skulle smutte for dig, så er det ikke værre, end man tager en forlænget weekend, og så kører man hurtigt alene hjemtræningen igennem igen. Du kan gøre det med en 8 år gammel hund, som altid har været nervøs for at være alene hjemme. Der kan du køre alene hjemtræningen igennem. Det tager jo selvfølgelig lidt tid, ikke? Fordi det er gammel skade, kan man sige. Ja. Man kan altid køre alene hjemtræningen ind igen, ikke? Men princippet er, at køre det på samme måde, som hvis det var en lille valg på 8 uger, der skulle lære det. Få en tryk. Vis den hjemme. Det betyder ikke noget. Det her. Jeg går bare ud og skrælder.